Hej, det er Pia fra Pia's Creative World. I dag har jeg lavet en video for at vise jer et kort med et turnabout-stempel. Og det er i samarbejde med hobbybåden Scrap World, som ligger på Samsø. Jeg har fundet mit stempel sæt frem. Det er et fra Concord 9th. Det er fra deres helt nye julerelease her for 2018, og det hedder Snowflakes Turnabout. På bagsiden er der en vejledning til, hvordan man kan forberede sit stempel til netop at lave det her turnabout omdrejningsstempling. Jeg har taget et kortfront, jeg har foreklippet, og med en blyant og en lineal tegner jeg et kryds der, hvor jeg gerne vil have, at mit stempel skal være centreret. Og så putter jeg lidt repositional tape bag på mit kortfront. Det her kryds, jeg har tegnet, det liner jeg op på mit stykke papir, jeg har her i min Misti, sådan så det følger striberne, der er. Det er det, jeg bruger som en guide, når jeg skal stemple med et turnabout-stempel. Jeg skal lige have fundet det her stempel frem og pakket det ud, og der er måske allerede nogle af jer, der bemærker, at stemplet har et kryds tegnet på. Det her kryds har jeg tegnet på ved hjælp af den vejledning, der var på bagsiden af stempelemballagen. Det kryds, jeg har tegnet på, kan jeg nu line op med mit tegnede kryds på kortfronten og det, som liner op i forhold til mit papir i Misti'en. Så kan jeg lukke Misti'en, og mit stempel sidder nu perfekt placeret i forhold til, når jeg skal stemple 4 gange, når jeg drejer 90 gange gang for gang. Jeg bruger 4 forskellige farver den her gang. Og det er det, man kan med et turnabout-stempel. Du skal stemple 4 gange totalt. Det vil sige, at man kan bruge alt fra én farve og op til 4 forskellige farver. Og i det her eksempel, der bruger jeg hele 4 farver. For hver gang jeg stempler, renser jeg lige mit stempel med en stamp chamois. Du kan også bruge våde servietter, du kan bruge en våd klud. Bare et eller andet, der renser af. Jeg har været bevidst omkring rækkefølgen af de stempelsværter, jeg stempler med. Jeg går med den lyseste først, og derefter gradvist den mørkere og mørkere stempelsværte. Det er helt bevidst for at undgå for meget, hvad kan man sige, farveafsmitning fra stempling til stempling. Det betyder også, at jeg ikke behøver at bruge så meget krudt på at rengøre mit stempel fra gang til gang. I har måske bemærket, at jeg drejer mit kortfront med uret. Og jeg skal huske, at den vej, jeg vælger at dreje min kortfront mod uret eller med uret, det skal jeg huske at holde fast på, når jeg laver den her stempling. Og jeg har så valgt med uret den her gang. Nu har jeg stemplet den tredje farve, og man kan se, hvordan mønstret det stille og roligt begynder at blive bygget op. Jeg synes, det her er en fantastisk turnabout-stempel, og jeg er dybt forelsket i det på nuværende tidspunkt. Og jeg tænker bare, at det er jo et snuptag at lave en masse flotte julekort eller vinterkort det her gang. Jeg slutter af med den mørkeste farve, som er navy, mørkeblå, så at sige. Det er moderne farver, jeg har valgt til mit kort nu her. Jeg kunne lige så vel have valgt mere traditionelle farver. Jeg kunne også have valgt at bruge noget heat embossing. Hvis man vil lave heat embossing, så husk at vælge heat embossing som den første farve. Og derefter måske nogle farvede sværter. Nu skal vi til lidt at bygge kortet op. Se, min kortfront har jeg oprindeligt die-cuttet med den her Creator Smile Stitched Rectangle Die Set. Det passer perfekt til europæiske standardkort. Og så har jeg noget mosgummi, hvor jeg har puttet dobbeltklæbende tapeark på begge sider. Nu vil jeg gerne tilpasse mit mosgummi, så det passer perfekt som en 3D-effekt. Og der bruger jeg et die her fra Simple & Basic. Der er et sæt, der hedder Dotted Rectangle, og de passer også perfekt til europæiske standard kortstørrelser. Jeg kunne lige så vel, helt ærligt, lige så vel have brugt bare helt almindelige 3D-puder. Jeg kunne også bare i hånden have klippet den her rectangle ud. Der var mange andre muligheder. Du behøver ikke at bruge en die og en big shot for at gøre det her. Ja. Gør det bare lidt mere fancy og besværligt for mig selv i bund og grund. Så en saks eller en skalpel, almindelige 3D-puder, kan sagtens bruges. Jeg har min kortbase helt enkelt hvid, og jeg kan nu pille den bagsiden af det her klistertape af. Og så har jeg en fin, hvad kan man sige, mosgummi-plade liggende imellem, så jeg får en rigtig pæn ensfarvet 3D-løft
på mit kort. Det vil sige, at kortet kan virkelig tåle at komme med posten, uden at den bliver skadet af det. Vi skal også have en tekst på, og der har jeg igen taget fat i Simple and Basic. Det er god jul, dejen, der kom ud i år. Og den er jo dejlig, hvad kan man sige, kvadratisk sat op og hænger sammen. Og jeg har så valgt, at jeg har fundet noget foilpapir, som jeg har klippet fast på noget karton. Og så har jeg die-cuttet med den her god jul, dej. Den sidder lidt godt fast i dejen, så jeg bruger lige min skalpen til forsigtigt at løfte den ud af den her dej. Skalpel er måske ikke det mest sikreste at vælge at bruge, men det var det, jeg havde ved hånden lige nu. Så skal jeg lige have fået sat mit god jul fast. Og det vælger jeg at gøre med noget flydende lim. Det er min erfaring, at når man har med sådan noget her tekst, die-cut tekster at gøre, så er det nemmest at arbejde med flydende lim. Og det hænger sammen med, at flydende lim giver en lidt tid, før det tørrer. Det vil sige, at man har mulighed for lige at finjustere sin die-cut hist og pist. Og det er rigtig dejligt, når man skal sætte en tekst på, fordi det er ikke altid, man måske lige får placeret den 100% der, hvor man gerne vil. Og selvfølgelig lige huske at sætte låget på limen, sådan så man ikke får en tilstopning. Jeg bruger en pincet til lige at holde min tekst, så jeg bedre kan se, at jeg får det placeret præcist, hvor jeg vil have det. Det der med 10 tommelfingre, der fylder hele ens synsvinkel, det er ikke noget, jeg har gode erfaringer med. Så en pincet, det fungerer rigtig, rigtig fint. Lige få presset teksten fast, hist og pist, og lige sikre sig, at den sidder der, hvor jeg vil have det skal være. Det var stort set det. Jeg har tilføjet lidt bling til centrum af nogle af de store snefnugs, og det er faktisk det, der har færdiggjort det her kort. Et turnabout-stempel, spørger du mig? Ja, så synes jeg, de er fantastiske, og jeg kan kun anbefale at prøve dem. Det kræver selvfølgelig, at man har et stamping tool, ikke nødvendigvis Mistine, men en eller anden stamping tool. Det var det for i dag. Tak for kigget. Kan I have en god dag.